Ob er verhissten da lang der Quelle Männer potten igen. Kom man ud og lad os op en tur i skov på stranden, det er noget der dur. Så fik I lige lov til at høre en lille bid fra vores seneste CD, Vi har alle masker på. Og har I lyst til at se lidt mere, jamen så gå hen og køb billedbladet. Der er en hel masse dejlige billeder fra vores dejlige hjem. Kom og hør på havet, når I bruger.